Ja, så fedt. Nå, så kører den. Du gør det ikke. Jeg skal forbi. Altså, er det ikke pragtfuldt? Er det ikke pragtfuldt? Nej, det er sgu da ikke. Jamen, altså, jeg For synes... helvede, så lad mig da komme Ej, forbi. jeg synes, det er skægt. Det er godt gjort, man skal have en balje med, så man skal ud i sin egen gårdsplads. Altså, nej. Jeg har da aldrig kendt noget lignende. I lå angribe den. Det var godt, Ilok. Dygtig mis. Altså, så fik vi det. Ja. Hold